I dag tester vi 4 forskellige parfumer i 4 forskellige prisklasser. Med den her Versace Dylan Blue Power Home. Ja. Dylan Blue Power Home. Ja, som er den her. Den er købt i Matas. Ja. Og det her, det er ikke en parfume. Jo, det er det, men det er parfume skråstreg deo. Man bruger det mest som deo. Men det er også en parfume. Men altså. Fair. Okay, hvad er det? Vi prøver det her. Den lugter ikke så meget. Du kan ikke lide. Altså, den er god. Den lugter godt, hvis du spørger mig. Han kan ikke lide den, fordi han er lidt sar. Det er ikke sådan rigtig en parfume, jeg kan lide. Egentlig så synes hvad jeg vil synes ud for parfumen, så synes jeg, at den ser ganske fin ud. Den ser også rimelig flot ud. Selve duften kan jeg ikke lide, så personligt så vil jeg nok lide den her. Men når man køber den her, så tænker du, hvad koster den? Den koster måske 1000 kroner. Den har ikke kostet. Jeg tror, den koster 289. Skal jeg bare sige, hvad den koster? Ja, sig. Den koster 300 et eller andet, så den er ikke så galt. Man tror, den er dyrere, fordi det ser sådan ud. Okay, så det var den første. Hvad giver du? Selv ned med det der igen. Hvad giver den? Den får jo bare noget 5 ud af 10, den er fin nok. Ja, jeg vil faktisk give den det samme. En 5 ud af 10. 5 ud af 10, fordi den er fin nok. Det er jo ikke fordi, den er dårlig, men der er sgu andre, der er bedre. Så har vi den næste. Som er den her Hugo Boss. Som er min. Hvad er det? Det er den her parfume. Ja, lad os bare prøve den også. Jeg tænker, det er jo den ser igen, hvis vi lige prøver at lave sådan her. Hugo Boss, de er kendt for at lave god parfume. Og den her, den lugter ekstremt godt. Den lugter af min skoletypes. Den lugter af skoletypes. Altså helt ærligt, det gør den. Lidt random, men okay, klar. Den lugter seriøst af den. Altså vores skoletypes, han er troet. Han har en parfume, der lugter det her. Hvad synes du? Jamen, den lugter ikke særlig godt på papir, den lugter bedre der faktisk. Ja, det gør den også. Ja, personligt kan jeg godt lide den her. Den her, den lugter ikke så godt på papir. Den lugter bedre, når den lugtes herfra. Den lugter sindssygt, den der. Den lugter rigtig godt. Jeg kan bedre lide Versace. Ja, det. Den her, den er meget kraftig, det er også voksen. Men igen, vi kan tage de her to. Den er pænes, men den er 5 år flot. Så den her Hugo Boss, den får af mig, der får den sgu en solid 6 ud af 10. 6 ud af 10? Jeg giver ikke Versace en højere, fordi Versace er god, men den her, den lugter godt. Men det her, det er en parfume, hvor det her, det mere er brugt til en deo, i stedet for en parfume. Det er en parfume, men den er mest en deo, så man kan sige, det er en deo, men den kan bruges som parfume. Personligt vil jeg nok sige, at den her, den er bedre end den her Versace. Men den her, den vil jeg nok give omkring 7 ud af 10. Jeg vil hellere have den anden. Jeg vil hellere have Versace end den der, men ja, jeg siger, at den får 6. Lad os komme videre til den næste, som er den her Versace parfume også. Det er hans. Så lad os da bare også prøve den. Igen, den ser sgu ikke særlig fed ud. Det er bare en grøn glas med vand i. Den lugter bedre her igen. Ja, den lugter af vand. Eller jo, den lugter godt, jeg har haft den på før. Den lugter af... her på den der lugter den sådan lidt sådan et blad, du finder ude på... Det vil jeg nok selv sige. Jeg vil nok ikke være oppe og toppes med Hugo Boss parfumen her. Det vil jeg ikke. Men den her parfume, den ligger i hvert fald nummer 2 her. Og så Hugo Boss er nok nummer 1 indtil videre. Hvad giver du den her, Laurits? Jamen, nu vil jeg lige komme med mit argument. Den her, den lugter godt, når du så har haft den på et stykke tid. Så lugter den egentlig udmærket, og så synes jeg lugter fint. Så den får en 8 ud af 10, spørg mig. Den 8 ud af 10? 8 ud af 10? Nej, 7 ud af 10. Ja, jeg vil give den 7, jeg vil give den... Nej, jeg giver den sgu 7,5. Ja, same. Det gør også, jeg giver den 7,5 ud af 10 mulige. Så det er egentlig meget godt. Og den sidste vi har, det er også endnu en Versace parfume. Jean-Paul Versace. Det er en Versace parfume. Versace Era. Jeg ved ikke, hvad den hedder, okay? Ja, Versace Era. Ja, Era. Era, ikke Lamia, men Versace Era. Jean-Paul Lamia Elixir. Den dufter egentlig. Den lugter bare godt. Altså, rigtig godt. Den her, og bare, nu kan jeg komme med mit argument, men hvad for en er flottest, så er den er flottest. Den har bare designet flot, og er det flot.
Den er flot, den lugter godt, den har damer i sig. Det er vigtigt, hvis du spørger mig. Og ja, så har den lige sådan en lille hoved her som detalje. Den får sgu bare 10 ud af 10. Hey, fair. 10 ud af 10, og derfor, der bytter vi den ved Hugo Boss, så den kommer til at være nummer 2. Den kommer til at være nummer 3. Og den kommer til at være nej, jeg vil faktisk hellere, den her skal være nummer 3, den skal være nummer sidst. Okay, det er jeg så ikke enig i. Jeg synes, den er duft. Det er jeg ikke enig i. Jeg synes, den er duft af bedre. Det er jeg ikke enig i. Jeg synes, den her den skal være 4, og den der. Hvor finder du også den her du skal være dumt. Men så har vi jo fået en klar vinder, som er den her, som er vores favorit. Så der tænker jeg, at det er blevet tid til, at vi skal gætte, hvad prisskalaen er. Hvad tror du, den her kostede? Jeg ved godt, hvad den koster. Hvad tror du, den her koster? Den koster 305. Nej, det gør den ikke. Den koster ikke. Den koster 289. Til prisen ned. Ja, jeg har sat prisen ned til 289. Hvor kan man have det fra? Ja, jeg var her. Altså, da jeg købte den her, der kostede den 300 kroner, så sætte prisen ned. Den her, Det er så år siden, så. den koster 290 kroner. Det var selvfølgelig været at google det. Ja. Ja. Og den her, den klart dyreste, til 690. Hvad den koster? Til 690 kroner. Og så har vi den her parfume til 550 kroner. Hvad jeg har researchet til. Så jeg ved ikke, om det er helt præcis. Det var nogenlunde det pris, skal jeg nå på. Men ja, det tror jeg faktisk er alle de parfumer, der var. Amigos, gracias por todo.